der har vi også lige isbjørnen med. På min film. Min film ligger jo på min YouTube. Og jeg endelig vil kunne lege den. Vi er så lille skæve. Ja, hej, det er Kip med... Er I ved at være klar og afbage, fordi jeg annoncerer noget, eller skal jeg vente? Nej, jeg skal ikke annoncere. Det var det, jeg ville sige. Men er I ved at være klar op, og hvad gør vi med, med radio? Skal I have den anden deroppe også i dag? Eller? Sådan der.